Mit navn det er Gert Sager, og jeg sidder i menighedsrådet, og jeg har været i bygningsudvalget nogle år nu. Og kristendommen i mit liv, det er jo, at jeg er jo døbt, og som de fleste danskere har været medlem af Folkekirken, og synes, at den er et godt sted at være. Jeg synes, kirken opfylder sit formål ved, at den er jo til for alle, og alle har jo mulighed for at komme og få lidt indsigt i andre mennesker, og hvis man er alene, så har man jo mulighed for at være sammen med andre. Jeg vil jo gerne være kirke i sognet for stort set alle, men mest ældre og enlige, de vil have godt af at komme i kirken og møde andre ligesindede. Menighedsrådsarbejdet giver meget, meget god mening ved, at man skal jo også have vedligeholdt kirken og kirkegården, og der er jo mange ting at tage sig af der, og den skulle jo gerne fungere godt, så det er et rart sted at være og komme.